behind him. Jeg tror faktisk også, at vi kan prøve at skyde med de her tegn. Det er vores skudte terninger. Har du fundet ud af, hvor langt den skal ned? Cirka så langt. Prøv kun at tage den lidt ned. Og så se. Åh nej, nej, den skal selvfølgelig kunne ligge inde i... Har du andre fire i andre farver? Det kan du lige tjekke efter. Fordi så må du også have lidt dem på farven. Ja. Sejle. Far, jeg samler lige så mange terninger, jeg kan finde. God idé. Perfekt. Oh my god. Har du, laver du et lager med dem? Jeg sætter lige tyren op. Vi ser, om vi gør ham. Så vi må finde ud af. Vi må finde ud af, hvad der er, hvor langt den skal ned, for det er rigtig godt. Tror du ikke der? Er det ikke, tror du ikke, det er et godt sted? Jeg kan bare lige sætte nogle flere mænd op, så når hvis vi ikke rammer tyren, så, så rammer vi, så kan det være, at vi rammer over dem. Så kan det en af ledningerne, der er hoppet af. Hvor er den? Så den anden knap. Se om den kan. Ja, det må vi lige undersøge. Det er som om, der er strøm på.